I den nye BZ4X har man den adaptive fartpilot. For at aktivere den, trykker man blot et enkelt tryk på den øverste knap heroppe, mens man nu kører den givne hastighed. Det vil altså sige, at hvis man kører 130 km/t, jamen så trykker man på knappen heroppe. Så har man ellers muligheden for at gøre brug af plus og minus, alt efter hvor hurtigt og hvor langsomt man gerne vil køre. Fordi det er en adaptiv fartpilot, har man også muligheden for at trykke på knappen her i forhold til afstanden til den forankørende. Knappen ovenover har vi vores vognbaneassistent. Det vil sige, at hvis man kommer ud foran de hvide striber på vejen, så vil bilen selv begynde at trænge ind på kurven igen. Der er den adaptive fartpilot, den normale fartpilot, og så er der det, der kaldes en speed limit. De 3 forskellige modes trykker man rundt ved at trykke på knappen, der hedder mode heroppe, og så vises det oppe i displayet heroppe.